Hej alle sammen, så i dag skal vi filme nogle af mine yndlingsprodukter. De første er de her wall liner fra Maxi Factor, og grunden til at jeg elsker dem, det er fordi de er nemmere at bruge end eyeliner. De er simpelthen, jeg kan lige vise jer hvordan jeg bruger dem. Jeg bruger dem lidt ligesom eyeliner, sådan her. Prøv at se, den er mega nem at finde ud af. Og normalt har jeg altid været sådan en, der har været mega dårlig til at lave en eyeliner, så jeg synes generelt de her er meget gode og meget pæne. Og så synes jeg helt klart, at det er en anbefaling, hvis man ikke er den bedste til at lægge eyeliner, så er de her helt vildt gode. Så jeg har den her i sort, som er den her Midnight Black, som er fra Maxi Factor. Så har jeg den i, jeg har også den i grøn, som er sådan en green shimmering, som også er mega pæn. Den har den her grønne farve, også lige så nem at bruge. Så har jeg den, der er i sådan en, den der hedder Sweet Fiends, som er den her, som også er mega god at bruge. Undskyld, hvis vi har lige fået en ny hundevalp, og han kan godt det, fordi min mor og min lillebror er lige taget afsted. Og så bliver han lidt ked af det, når de er taget afsted. Og så piver han lidt, men han er mega sød og mega dejlig. Men han skal bare lige lære at vende sig til det der med, at far og mor er taget afsted, og så skal han være alle mulige andre steder lige her. Så han er mega sød. Det er sådan en dansk-svensk gårdhund, så. Men min point var egentlig lige med den her video, at de er fantastisk, hvis man er mega ikke god til at bruge eyeliner, så vil jeg helt klart anbefale de her. Og det er også fra Maxi Factor, som er drugstore makeup, som er virkelig gode. Nogle gange laver de virkelig nogle gode produkter, og den her gang har de virkelig lavet nogle gode nogen som dem her. Så helt fantastisk. Jeg håber, hvis I kunne lide den her video, smid en like, en kommentar og følg med for meget mere. Hej!